Nu skal vi så hygge. Så har jeg fået Fanta Exotic, som jeg sagde. Stadig der. Så noget slik. Så sådan en vaskflat, som står der. Og flødekolde. Det så det. Jeg skal så sove på sofaen. Jeg tænker sikkert, at det er bare fælles, men det er det ikke. Jeg er bare det. Vent, så slår jeg bare